Velkommen til indkald trin 3. Jeg har nu trænet med Trunte, at hun kan komme, når jeg kalder, på flere meters afstand. Nu skal jeg træne hende til, at hun også skal komme, når der er forstyrrelser på. Så når jeg altså trin for trin har trænet hende til at kunne komme på 10-20 meters afstand, uden forstyrrelser, så putter vi en lille forstyrrelse på, men her er det en god idé lige at snor på hunden. Jeg lægger en fristelse ud, som den gerne vil have. Går lidt bagud med snoren. Og så kalder jeg Trunte her. Så hun vælger fristelsen fra. Klikker hende for at komme. Prøv igen at lægge en ny fristelse ud. Trunte her. Og igen en fristelse ud. Du skal ikke kunne nå den. Trunte her. Sådan prøver I at lægge fristelser ud til hunden og kalde den væk fra det. Prøv det den næste uges tid, og så tager vi videre træningen derfra med endnu flere forstyrrelser. Tak fordi du så med.